Velkommen til amerikansk fodbold i Danmark. Amerikansk fodbold bliver spillet på en 100 yard lang bane og en 53 yard bred bane. Spillet består af 11 angrebsspillere og 11 forsvarsspillere. Et samlet hold består i alt af 45 spillere. Disse er fordelt på angreb, forsvar og special team. Spillet var 48 minutter og delt op i 4 quarters. Efter hver quarter bytter spillerne banehalvdel. Når det 4. quarter er gået, slutter kampen. Det gælder for angrebsspillerne om at rykke bolden ned af banen for at nå endzone. Her scorer man et touchdown, som giver 6 point. Herefter er det muligt at sparke et ekstra point, eller holdet kan forsøge at løbe eller kaste bolden ind fra 2-yard-linjen. Hvis dette lykkes, giver det 2 point ekstra, altså 8 i alt. Angrebet har 4 forsøg, også kaldet downs, til at rykke bolden 10 yard frem. Det kan de gøre enten ved at quarterbacken kaster bolden til en af hans receiver, eller ved at runningbacken løber frem af banen. Får angrebet de 10 yards, får de 4 nye forsøg til at få 10 yards igen. Hvis de ikke får de 10 yards, eller bliver stoppet af et forsvarsspillerne, kan de i stedet punte bolden eller prøve at score et field goal, som giver 3 point. Amerikansk fodbold er den ultimative holdsport med plads til alle.